Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til et nyt afsnit fra min single Let's Play. Vi havnede her i sidste episode, og det her det er det hus, som jeg claimede. Og jeg har altså ikke rigtig lyst til at bo i det mere. Det var et fint starterhus til lige at få lavet en mine og lige få skaffet nogle ressourcer. Dem har jeg stadig herinde. Dem skal lige have taget ud. Jeg har masser af iron nu, og vi har også lidt kul. Det tror jeg stadig, vi har herinde. En lille smule kul. Så jeg tror egentlig, at vi skal flytte. Så det vi lige hurtigt gør, det er, at vi faktisk laver en rustning. Og så en hjelm. Og nogle bukser. For det har man brug for at overleve. Og så, hvad vil jeg mere gerne have? Jeg vil faktisk gerne lige have nogle tools til lige at overleve på. Så først skal vi lige lave nogle flere pinde. Så laver vi en pickaxe. Måske burde vi lave to egentlig. Sådan der. Og en økse kan vi lige lave. Og vi har svær. Hvad mangler vi? Vi mangler en skovl. Det kan vi godt lige hurtigt få lavet. Bum. Og så laver vi en båd. Fordi nu skal vi ud på opdagelse. Så vi skal lige hurtigt. Nu skal vi hurtigt sætte det her på plads. Bum. Og tager den her herned. Og så skal vi lige hurtigt have sorteret det. Hvad vil jeg egentlig gerne have med? Okay, vi tager det for en ende af en blomsten alligevel. Det ved jeg ikke. Det er også lidt ligegyldigt, tror jeg. Sværet der, det er også ligegyldigt. Det er mere sådan, at vi har plads til det hele. Jeg tror også, det er lidt ligegyldigt. Nu hvor vi har så mange guldrødder. Den er også lige meget. Det er også lige meget. Det er også lige meget. Okay, og det der, det behøver vi egentlig heller ikke. Godt så. Så det her, det kan vi lige hurtigt smide ud. Det smider vi herud. Og det var alt det der. Sådan der. Og så håber vi lige på, at vi har plads til hele. Så vi tager alle tingene. Haps og haps. Yes, super. Og den her også. Det var godt. Vi har plads til hele. Så nu har vi mad, vi har armor, vi har en båd. Og nogle blokke er også rart lige at have. Wow. Høj Minecraft-lyd er stadig med os. Okay. Så hvis vi lige holder, vi kravler lige hurtigt op i træ her. Nu skal jeg lige tænke mig lidt om. Fordi at den der behøver vi ikke. Bum. Nu skal jeg tænke mig lidt om. Fordi at den her sø, den peger mod hvis vi nu lige prøver her. Nu kan jeg lige prøve at vise det. I kan se formen af den her sø her. Og det er den, som jeg har tydet det lidt ud fra på kortet. Fordi den peger det er sådan en lidt en skoform. Altså at den drejer lidt til venstre. Her, der er sådan en bue her, som I kan se. Og det vil altså sige, at hvis man står og kigger på den her, altså den her vej, så er det mod nord. Så det der, det er nord. Og nu skal vi tænke os lidt om, hvor vi gerne vil hen. Så jeg finder lige hurtigt det der kort, som jeg har. Og så tænker vi lidt over, hvor vi egentlig gerne vil bosætte os. Fordi jeg har altså ikke lyst til at bo her ved farmene. Det kan godt være, det er nice, men jeg vil gerne sådan bo på mit eget sted. Mit eget seje sted. Så det, vi finder lige hurtigt sted. Og så kan jeg lige vise det på kortet. Godt så. Jeg har nu fundet af, hvor jeg vil bo. Og jeg vil bo lige her, tænker jeg. Og ja, det er der, hvor vi kommer til at bo. Så der skal vi altså over. Og for at komme derover, så skal vi lige over på den anden side af den her sø her. Skal vi lige tage nogle guldrødder med på vejen? Det tror jeg er en meget god idé, faktisk. Sådan der. Jeg ved ikke, om det er nok. Altså, vi har ret mange nu, men altså. Heller for mange end for lidt. De er gode at have. Og de mætter godt. Så skal vi følge stien egentlig? Det skal vi vel egentlig ikke. Vi skal den her vej. Og der er også kartofler her. Ej, hvor hyggeligt. Ja, whatever. Altså, jeg er sådan lidt ligeglad med, at vi hopper på de her farme, når der er tusindvis af dem. Og vi kommer nok ikke til at bruge dem alle sammen alligevel, så jeg er lidt ligeglad med dem egentlig. Nu skal jeg lige tænke mig om. Vi skal den her vej. Okay, så søen. For at sejle den rigtige vej, så nord. Syd. Nord. Syd. Okay. Så vi skal mod sydvest. Der vej. Det er lige det, vi skal. Nu håber jeg altså også bare, at jeg kan finde ud af det.
og sejle den rigtige vej. Og nu håber jeg, at vi finder frem til noget, til noget land, som vi godt vil bo ved. Åh, hvad er det her? Er det en sti? Er det en lille flot sti? Eller hvad? Ja, er det en sti op til farmene? Okay. Så må vi gå ned ad den. Og ja. Så må vi, vi skal ned til vandet i hvert fald. Godt så. Vi er klar til at sejle afsted. Afsted med os. Både i vandet. Og bliver det nat nu? Nej, det gør det ikke. Njavn. Så er vi på farten. Og så venter vi egentlig bare på, at der kommer land. Det håber vi snart, der gør. Vi skal i hvert fald derudad. Land i sigte. Woohoo. Yes. Sådan der. Der var faktisk alligevel ikke så langt, som jeg havde troet. Nå, det er jo godt. Der skulle meget gerne være nogle flere marker herover, så vidt jeg ved. Vi kommer over i nogle områder med endnu flere marker, og så skal vi bare over dem. Er jeg ret sikker på. Og hvad kommer der så? Jo, så kommer der nogle bjerge efter de her marker. Så lad os se, om vi ikke lige kan komme forbi alle dem her. Nej, se, der er får. Ah, hvor hyggeligt. Ej, ja. Det er jo et helt andet landskab, det her. Ej, hvor ser det cool ud. Skal vi lige se, hvad der er oppe ad enden. Det er vel bare farm hele vejen, er det ikke? Det er det stien. Nej, det er det ikke engang. Hvor er farmene? Åh, der var de. Okay. Men der er ikke nogen sti her, eller hvad? Det er græsstier. Okay, okay. Ja. Ej, himlen er også smuk nu. Ej, hvor ser det cool ud. Wow. Holy shit. Der var en kæmpe lag spike. Well, nu bliver det nat. Åh, nej. Vi bliver nødt til at søge ly. Er der ikke noget i nærheden? Dang it. Vi bliver nødt til hurtigt lige at søge ly for natten. Uha. Okay. Vi fik lige hurtigt sat et hurtigt lille bitte hus op. Ude i herude. Så ja. Det er meget meget hurtigt bygget. Det er et grimt hus, jeg ved det, men det er bare en lille hurtig lejr indtil natten er omme. Og huha, ja, der er farlige monster derude, er der ikke? Jeg kan ikke se nogen i nærheden. Det kan være, de ligger på lur. Øj, nu er vi inde i det høje græs. Er der overhovedet nogen? Hallo? Er der nogen? Okay, jeg så altså nogen lige før. Så jeg ved, der er nogen her. Der. Der står de. Okay, vi bliver nødt til at... vi søger lige hurtigt dækning. Eller, jeg vil ikke gerne... Jeg vil rigtig gerne overleve. Jeg vil ikke dø. Ligesom i første episode. Det gik ikke så godt. Så jeg tror, at... jeg vil lige overleve herinde. Indtil det dag igen. Og så drager vi videre ud på eventyr. Godt så. Det er morgen. Dejligt. Og jeg har pakket mine ting. Så vi er klar til at tage afsted. Vi tager lige kompasset frem. Eller koordinater, tænker jeg. Og vi skulle mod nord, sydøst, vest. Nord, sydvest. Okay, sydvest, det er den her vej. Så den her vej, vi var på vej ud af. Og der kan vi se bjergene. Okay. Vi er godt på vej. Vi er godt på vej. Nøj, der er godt nok langt ned. Huha. Man kan jo mærke vinden suse og blæse heroppe. Wow. Men nu må vi jo også forhåbentlig snart være fremme. Det håber jeg virkelig. Wow. Det håber jeg virkelig. Fordi at jeg er ved at være ret træt i arme og ben. At jeg bærer på alle mine ting. Og jeg går op af de her mange stejle bakker og bjerge. Uha. Det er bestemt ikke sjovt. Jeg tror jeg har fundet en sti. Spørgsmålet er bare om det er den rigtige vej. Det tvivler jeg lidt på. Fordi vi skal nemlig, vi skal den her vej. Så vi kan ikke rigtig følge stien, men der kører en... der kører faktisk nogle mærkelige små stier den her vej. Det kan være, at vi er heldige, at de fører den rigtige vej. Vi skal i hvert fald følge den her sti her, så. Er vi fremme? Jeg synes, jeg kan se noget. Det må være hernede. Nu bliver det spændende. Ja, det er hernede. Jeg kan mærke det nu. Man kan se det her, på hvordan det er formet terrænet.
Spørgsmålet er bare, om det er et godt sted at bosætte sig. Wow. Der er der noget gravel, der falder ned. Det er farlige stier, det her. De har der noget, nogle alvorlige problemer med deres huller. Det ser ikke helt ufarligt ud, det her. Wow, wow. Vi skal passe på, at vi ikke falder. Ja, paradis. Ah, dejligt. Det er herover, hvor jeg skal bosætte mig. Jeg skal bare lige passe på alle hullerne. Uha. Nøj. Ej, hvor er det cool. For lad os se det her. Åh, der er grise. Og der er kyllinger. Yeah. Og kaniner. Ej, hvor dejligt. Det er lige det her, som vi skulle finde jo. Ej, hvor er det cool. Ej, vi skal ind på øen i midten. Det bliver vi nødt til. Se. Og der er kakaobønner. Nej. Det er jo paradis. Okay, vi nærmede os. Men jeg kan så høre noget. Måske det er ikke et paradis alligevel. Er det her noget, der kommer fra? Wow. Nej. Jeg håber ikke, der er det kviksand. Åh, oh, nej. Sådan der. Væk fra det. Det er ret farligt. Så vi må bare ind. Herind. Fordi at... Hvad er det? Hvad er det? Nej. Vi skal over og undersøge det. Hvad fanden er det? Åh, nej. Hvad er det, som troede, jeg kunne bo her? Det ser ud til, at der allerede er nogen, der bor her. Åh, nej. Der er ikke andre, der bor her, vel? Jeg tror kun, det er den her. Hvordan kommer vi ind? Åh, nej. Hvor kom den lyd fra? Den kommer hernede fra. Hallo. Okay, vi må bare væk. Vi skal herover. Det kan også være herindefra. Men hvordan kommer man ind? Vi prøver at kravle op på den. Vi skal længere op, tror jeg. Okay. Er der ikke en indgang? Hernede måske? Nej, det tror jeg ikke. Det er et tempel. Uha. Åh, nej. Hvordan er det, man klarer dem her? Jeg har ikke fundet sådan et tempel i lang tid. Er ikke noget med, at der er noget inde bagved her? Jo. Okay. Guld. Vi har fundet guld. Dejligt. Åh, nej. Bum. Der var fælden. Her der har vi pilene. Og... Der. Oh. Okay. Åh, knockback 2 bog. Okay. Nå, men jeg er guld. Huha. Okay, og pilene. Godt så. Det var altså ikke herinde, hvor zombielyden det kom fra. Det her, det var bare et lille tempel. Okay, her der var en gang. Nej, det var her, vi græder. Nej, det var det ikke. Det var en gang. Nej, nu er det nat. Nej. Au. Nej. Vi skal bare ind til øen, jo. Sydvest. Southwest. Det er den her vej. Vi var bare hurtigt ind til øen. Nej. Okay, hurtigt ind til øen. Oh shit. Oh nej. Okay. We're gonna take them out. Oh god, der er mange flere end bare de her tre. Hvor? Au.
Okay, der er også en derovre. Sådan der. Okay, vi må bare... Åh, de er alle steder jo. Der er også en hernede. Sådan der, okay. Okay, åh nej, der er zombier. Hvor var det, vi skulle hen? Åh nej. Syd. Vest. Nej, sydøst. Sydvest. Det er den her vej. Vi løber bare videre. Jeg skal ikke nyde noget. Jeg vil gerne væk. Ind på øen. Jeg kan se øen. Den er her. Der er vandet. Oh god. Oh god. Ad, ad, ad. Uah. Nå, vi må hurtigt ind på øen. Jeg har jo min båd. Sådan der. Okay, bare lige hurtigt ind. Bare lige have et lille starterhus herinde. Og så kan vi altid bo ude ved... Ja, et andet sted. Det er bare lige her, hvor jeg vil være. Lige til at starte med. Kom med min båd. Ja, tak. Godt så. Okay, hvordan ser det her ud? Det ser da fint ud. Det er da et lækkert sted at bo. Hvis det er det, vi vil. Åh, nej. Ja, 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 ja. Hvad kan du, mand? Åh, nej, ikke poison. Tak. Okay. Vi overlevede den ene. Der er også sugarcane her. Det her, det er jo slet ikke paradis. Det her, det er jo et mareridt at bo ved. Specielt på grund af alle de her huller, der er. Vi kan ikke bo her. Der er jo kviksand over det hele. Se lige her, mand. Oh god. Hvad er det der? Skal vi prøve lige at gå over og undersøge det? Det tror jeg lige hurtigt vi gør. Åh nej, åh nej, åh nej. Ej, rip. Shit. Not good. Kan vi bo her? Der er jo ikke noget at bygge på, det er bare sand. Det kan man jo ikke bo på. Åh mand, hvorfor er der ikke nogen steder at bo? Dang it. Vi er nødt til at finde et sted. Meget, meget hurtigt. Hvis jeg skal være ærlig med jer, så ved jeg ikke helt, hvor vi er henne, faktisk. Og det er faktisk et ret stort problem. Jeg tror faktisk, jeg har skruet min lyd helt ned. Det var ikke så godt. Okay, hvor er min båd? Åh, jeg smadrede jo min båd, det er rigtigt. Vi bliver nødt til at lave en ny. Okay, den er lige der. Super. Haps. Så lad os prøve at sejle. Se, hvor vi kommer hen. Ligner det her ikke lidt det sted, vi vil over til? Det her, det er jo ikke... sådan, jeg havde troet, det så ud. Meget interessant. Okay, det her, det var jo faktisk den ø, som vi gerne ville komme over til. Men nu hvor vi er her, så... så synes jeg faktisk ikke, den ser så spændende ud alligevel. Og se, hvor kedelig den er. Sådan en kedelig ø. Farverne på græsset, det er bare... Ej, det er jo ikke sjovt at bo her. Det er jo slet ikke sjovt at bo her. Vi bliver nødt til at finde et sejrsted. Hvad nu hvis vi tog... Nu tager vi det kortet frem. Hvad nu hvis vi tog over til vulkanøen? Hvor er det henne? Det er meget langt mod sydøst, sydvest. Det må være sydvest igen. Southwest, det er den her vej. Okay. Okay. Hvis vi så tager langt den der vej, så ender vi måske nede på vulkanøen. Vi skal dog lige igennem det her såkaldte Opos landskab, som ser en lille smule farligt ud. Men nu må vi prøve lige at se, om vi ikke overlever det. Lad os lige prøve at tjekke det ud. Jeg synes bare, vi har gået i flere dage. Det her, det ser nyt ud. Det ser helt nyt ud. Okay, så vi har været igennem det her paradis. Eller det her såkaldte paradis. Der er faktisk en kode deroppe. Oi. Det her såkaldte paradis. Og hvad i alverden er det her nu? Det her, det må jo så være det her Opos. Men hvad farligt er der over det? Der er da ikke noget farligt.
Der er bare masser af lækker sugarcane. Ser der dog der overhovedet ikke farligt ud. Det skulle da mistænke lidt det her. Nu kommer der højt græs. Okay, well, vi skal igennem det her. Vi går stadig mod sydøst, det går. Nej, sydvest hedder det. Det er den der vej. Vi skal den der vej. Men altså, der er en lang vej ned til den her jungleø, så... ja, og det er jo dernede, hvor jeg gerne vil bosætte mig, så... Hvad er det der? Er det bare et hul i vandet, eller hvad? Ja, det er bare et hul i vandet. Okay. Okay. Well, vi må vel bare have været igennem det her. Jeg håber ikke, at vi støder på noget farligt undervejs. Det ville ikke være så nice. Åh nej, hvad gør vi? Kan vi have et højt græs? Shit, det er kyllinger. Åh nej. Nej. Det er sgu nok det mest farlige, vi nogensinde har fundet i hele det her landskab map. Hvad var det? Kan det betyde, at der er en grotte nedenunder os? Det vil jeg faktisk meget gerne undersøge. Okay, nu bliver det farligt. Jeg vil ned og se, om der er en grotte under os. Fordi hvis der er... så... kunne det være ret spændende, faktisk. Nu må vi lige se. Hey, se hvad jeg stødt på. Gravel. Okay. Men sidst jeg stødte på gravel, mens jeg minede, så var det faktisk ret farligt. Så spørgsmålet er, om der måske er noget her i nærheden. Vi kan jo være heldige. Vi kan håbe. Oh god, vi fandt lige en emerald. Okay, der er to emeralder. Det kan tegne godt. Jeg vil faktisk gerne lige have det. Vi kan bare smide noget gunpowder ud, tænker jeg. Der. Ja. Jamen det er da altid dejligt med lidt emerald. Spørgsmålet er, om der er mere hernede. Fordi jeg kunne seriøst høre en cave, og det var ret uhyggeligt. Men vi har altså også gravet rigtig langt ned nu. Må der overhovedet kommer noget? Okay. Okay. Wow, wow. Okay. Det må jeg nok sige. Der er faktisk diamonds lige her. Dem vil jeg gerne have. Men at jord, ud med det. Hvor mange er der? 2, 3, 4, 5, 6 diamonds. Okay, der er 6 diamonds. Okay. Og hvad er alt det her? Det er en cave jo. Holy moly. Åh, var der bare mange ting hernede? What? Det er sådan en kæmpe lavasø, som vi lige har fundet. Okay. Er der noget spændende hernede? Men at... hvis lige prøver at grave os over her. Nu skal vi nemlig lige undersøge alt det her. Hernede. Jeg havde nemlig godt hørt om at eller jeg havde godt læst om at at der skulle have været de her kæmpe caves. Men jeg troede bare at det var de andre der, som vi havde været i sidste episode. Men der er altså også nogle kæmpe nogle af dem her. Wow. Der er ikke noget spændende hernede udover den her kæmpe cave. Og så diamonds. Wow. Okay. Fair nok. Det er jo klart, at vi finder så mange diamonds, når der er sådan et kæmpe område med ores. Men vi skal lige holde herover. Der synes jeg nemlig også, at jeg lige har så nogen. Okay. Men vi kan jo ikke mine hele dagen, så nu tager vi lige hurtigt det her. Og så... sådan der. Okay, så skal vi altså op på overfladen igen. Hvordan fanden gør vi det, hvis vi ikke kan finde tilbage? Nu skal jeg bare lige... jeg bliver altså nødt til at finde tilbage. Det bliver jeg virkelig nødt til. Så det prøver vi lige, og så vender jeg tilbage. Wow. Så vender jeg tilbage lige om lidt.
Okay, se, jeg tror jeg fandt det. Det er herovre, hvor jeg har sat cobblestone. Og så kan man altså se den her lille ting, der står op. Ja, ja, det er her. Det er her. Okay, vi skal bare op igen så. Jeg tør sgu ikke at være noget mere. Der er alt for meget lava. Det bliver sgu lidt varmt med længden, må man sige. Okay, er der også nat ovenpå? Åh nej. Åh nej, jeg vil jo bare over til junglelandet. Til junglelandet, det lyder så barnligt. Vi skal over på jungleøen. Er vi op? Nej, det er gravel her. Åh, der er lang vej. Men sådan er det jo. Sådan er det jo. Åh nej. Det er nat. Skeletter. Zombier. Skeletter, edderkopper. Edderkopper. Zombie mere og en mere. Det tegner ikke godt. Der er også en edderkop derovre. Det tegner slet ikke godt. Ved I hvad? Jeg tror, at der er sådan en enderman derovre. Åh nej. Vi bliver nødt til at se ly igen. Og god, hvordan gør vi det her? Hvordan gør vi? Nødt til at være primitiv. Meget, meget primitiv. Sådan her. Det er vejen frem. Okay. Nej. Okay, jeg får lige hurtigt bygget et hus, og så vender jeg tilbage lige om lidt. To sekunder. Tada! Okay, som sagt, så er vi meget, meget primitive. Så det går nok, tænker jeg, at vi har sådan et lille lortehus. Men vi skal jo bare lige sove for i nat. Så jeg vil så sige, sige godnat, og så ses vi i morgen tidlig. God morgen alle sammen, og velkommen til... Nej, det kan man ikke sige. Vi kan bare sige godmorgen, og så velkommen til Opos. Det er det bedste landskab nogensinde. Vi må videre mod sydvest. Det er den her vej. Den vej skal vi. Så vi har lige den her. Jeg er brændt op i helvede, så nemt. Nemt. Okay, så jeg tænker, at vi løber den her vej. Og så er den her episode også ved at være omme. Så vi regner med at være nede ved, ved jungleøen. Hvis man kan kalde den den. Jeg ved ikke, om den har noget navn. Det har den ikke på kortet, så vidt jeg kan se. Men vi regner med at være dernede. Klokken... Nej, ikke klokken. Jeg har ikke noget ur. Jeg regner med at være dernede om nogle dage i hvert fald. Der går sgu nok lidt tid. Der er ret langt dernede. Så ja. Vi ses i hvert fald i næste episode. Jeg håber, at I har nyt episoden. Hvis I har, så gå ned og smid et like. Jeg håber, at I kan lide den her måde, som jeg laver min singleplayer let's play på. Jeg regner med at gå lidt mere sådan i det tekniske, når vi kommer i gang med at bygge vores hus og sådan noget. Men lige i starten, så må vi være lidt primitive, og vi må være lidt forsigtige. Så vi kender jo ikke noget af det her map her. Vi kender jo intet af det, så vi skal være forsigtige med det hele. Vi skal prøve os lidt lige så stille frem. Så giv den en like, hvis du kunne lide den. Og så håber jeg, at vi ses i den næste episode. Hej hej!